I dag gennemgår vi, hvordan man vedligeholder sine læderprodukter. Her på vores YouTube-kanal, der giver vi dig muligheden for at skrive et spørgsmål eller hvilket produkt, I gerne vil have en gennemgang af. Vi har Axel, der gennem Facebook har skrevet, hvordan vedligeholder man bedst muligt ens læderprodukter. Og det vil vi rigtig gerne lige gennemgå. Her bag mig, der ser vi en væg fyldt med en masse små produkter. Rigtig mange af de her produkter, det er rent faktisk vedligeholdelsesprodukter til beklædning, handsker, støvler og læderplejeprodukter og tekstilprodukter. Jeg har trækket 4 produkter ned fra hylden, lige for hurtigt at gennemgå, hvad forskellen er og hvordan man bruger dem. Den første pakkeløsning, vi ser her, det er fra Spike. Dem har vi til 179 kr. For en pakke. Og i pakken, der har vi en lædercleaner, og vi har en lædercreme. Der følger en svamp med, og der følger en påføringsklud med. Der er som sagt 2 produkter, og 2 produkter er også det essentielle, man skal bruge for at vedligeholde sit læder bedst muligt. Man skal nemlig bruge en rens, altså en cleaner, og man skal bruge en form for creme eller en form for gelé. Lædercleaneren fra Spike her, det er en form for creme, man også lægger ud og smører på. Men cleanere kan også fås i en sprayform. Her der har vi Magnas lædercleaner, som er super nem at påføre. Der sprøjter man bare ud over sit læderprodukt. Finder en stykke papir, en svamp, en klud, hvad det nu kan være. Og så forsigtigt kører det ind i jakken. Grunden til, at man gør det her først, det er simpelthen for at holde overfladen ren, så du ikke ender med at polere eller ender med at fedte snavset ned i jakken. Du polerer jo heller ikke en bil, før du har vasket bilen. Så det er lidt det her princip i, at du skal huske at rense produktet, før du kan polere produktet, eller før du kan pleje produktet. Nu glemte jeg jo helt at vise, at min jakke faktisk var en lille smule beskidt, men her har vi en lille rids i min egen jakke, og nogle enkelte små pletter rundt omkring. Ellers er den egentlig ret fin. Nu har jeg jo lige givet den en lille tur med lædercleaneren, som også får den til at skinne lidt. Men det bliver bedre. Hvis vi lige prøver at tage udgangspunkt i den lidt grove rids, jeg har i min læderjakke her. Så igen, sørg lige for, at området er pænt og rent. Med lædercleaner, enten i sprayform eller i en cremeform. Den får den til at skinne lidt mere nu. Men der er stadigvæk en dyb rids. Jeg håber, I kan se det på kameraet der. Daytona, som er et super anerkendt mærke, vi har også lavet en video om nogle af deres støvler. De har lavet sådan et produkt her, der får sort læder til at genskabe farve og struktur. Det er mere en creme, som man kan påføre det enkelte sted. Og en lille bitte smule. Og en ren klud her, papir. Og lige så stille arbejde sig ind. Måske nogle cirkulære bevægelser. Wax on, wax off. Don't forget to breathe. Very important. Så håber jeg, at man kan se, at i forhold til før, så er det meget, meget minimalt. Det vi kan se her er jo primært strukturen i læderet, som jo har taget skade på grund af brug. Hvis man gerne vil imprænere hele sin læderjakke for at vedligeholde hele sin læderjakke, og ikke reparere de her lokale skader, så har man lædercreme eller fra Magna lædergelé. Hvis vi prøver spiken her, så fungerer det egentlig på den måde, at man doserer det ud over jakken og benytter påføringskluden, som er en del af sættet, og så arbejder man simpelthen produktet ind i jakken. Og det gør man bare på hele jakken, alle steder, hvor det er ren læder. Hvor meget skal man bruge? Jamen, ligesom I ser her, så fordeler man det egentlig pænt, så det har en jævn blank overflade hele vejen igennem. Og gør man det, så er man ikke helt ved siden af. Man skal selvfølgelig ikke hælde en halv liter ud over jakken, for så kan den heller ikke ånde. Og så ødelægger man bare materialet. Så prøv at dosere jer lidt pænt frem, og hvis I føler, at den ikke helt bliver blank, og den bliver mere og mere mat at kigge på, så skal I selvfølgelig bruge lidt mere for at opnå den bedste effekt. Men lad være med at hælde hele flasken ud. Der er til mange jakker i sådan nogle kits her.
Så når en gang er færdig med det her, så skulle hele jakken gerne have cirka samme blanke nuance. Man kan også se på min klud her, selvfølgelig er den lidt mørk, men den er altså ikke decideret beskidt. Og det er den jo ikke, fordi vi har renset dage først. Først og fremmest, når man gerne vil vedligeholde sine læderprodukter, og man går ud og investerer i en eller anden form for lædercleaner og læderkit, så er det en rigtig god idé altid at læse på produktet. Nogle produkter de skal have en form for tørretid, andre vil gerne lige have lov at sidde lidt, før det kan arbejde sig ind. Andre skal tørres af lige med det samme. Så læs altid gerne på den rens, I køber. Eksempelvis for mærkningen her. Hvis vi står og kigger på den, så står der egentlig bare, at du skal sprøjte det på. Og det er skånsomt over for læderet. Og bum bum bum. Hvor fanden står det henne? Lad det sidde et stykke tid, og forsigtigt tør det af med en tør klud. Der står så ikke, hvor lang tid det er, så det kunne måske have været meget rart at vide. Men nogle gange må man også prøve sig frem. Daytonas Letter Schwarzer. Letter svar. Daytonas Letter Schwarzer. Lige for at knytte en hurtig kommentar på Daytona-produktet, så står der på pakken, at det egentlig er lavet til deres støvler. Men man kan sagtens bruge det her læderplejeprodukt på læderjakker. Daytona de laver kun støvler på deres seriesortiment, ud over læderplejen. Så naturligvis skriver de til støvler. Tusind tak fordi I så med. Husk gerne at skrive ned i kommentarfeltet, hvis du har et produkt, du gerne vil se mere til. Så hiver jeg det ned fra hylderne og laver en hurtig gennemgang, ligesom vi har gjort her. Og I må selvfølgelig også meget gerne abonnere på kanalen. Det sætter jeg meget stor pris på. Ellers så tak fordi I så med. Vi ses derude.